Jeg bliver spurgt, når jeg taler om de her ting med at tænke anderledes og tale positivt til os selv og se det positive i de ting, vi gør, og ligesom gøre det til en gave for os selv. Så bliver jeg tit spurgt, jamen, hvad med de negative følelser? Hvad med sorg og vrede og frustration og irritation og sådan noget? Skal vi slet ikke tage dem alvorligt? Må de slet ikke være der? Og hvad gør jeg med dem, når jeg har dem? Skal jeg så bare ligesom pakke dem væk? Nej, det skal du ikke. Alle følelser og fornemmelser, du har, er jo valide. De føles ægte i din krop. Og derfor skal de også have lov til at være der. Kunsten er ikke at få alt det dårlige til at gå væk. Kunsten er at mærke det og anerkende, at det er der. Og så bare ligesom ikke lade det styre dig. Altså, jeg kan mærke, at jeg er ked af det, men det får ikke lov til at bestemme over mig. Og det er ikke en kamp. Hvis du på et tidspunkt arbejder med dig selv, og du ligesom skal arbejde med nogle følelser, du har, eller en indstilling, du har, eller en historie, du har, og det føles som om, at du går i kamp, at det er ligesom, du skal ligesom det her, det skal jeg klare, jeg skal ligesom gøre det, jeg må kunne, og det skal lykkes, og det skal kunne lade sig gøre, så er du altså på gal vej. Når jeg for eksempel er ked af det, så husker jeg for det første at trække vejret. Og det vil sige, at jeg trækker ikke bare vejret hertil, altså ned til solar plexus. Det gør de fleste, når de trækker vejret. Så trækker de kun vejret på overkroppen. Men det er vigtigt at komme ned og trække vejret helt ned i, nærmest ned i numsehullet. Altså, hvis du kan trække vejret ind gennem næsen, helt ned i din underkrop, så maven den ligesom bliver udspilet og tyk, og så pustet ud gennem munden. Sådan. Og prøve ikke at holde på det, men prøv ligesom at give slip på din krop. Så når jeg er ked af det, så trækker jeg vejret på den måde. Og så tillader jeg mig selv at mærke, hvor er jeg ked af det. Jeg kan virkelig mærke, at jeg er ked af det. Jeg kan mærke nede i min krop, jeg er knudet i min mave, og at der er sådan ligesom en trykken for brystet, og jeg bliver tung i kroppen. Jeg tillader mig selv at være i den følelse og mærke den følelse. Fordi der er ligesom sådan nogle læresætninger eller nogle regler omkring det her med, hvordan vi er i verden og den personlige udvikling og hvad vi kan lære. Og det, en af de rigtig dejlige, det er faktisk Fritz Perls, ham der opfandt gestaltterapien. Han havde en af de mest fantastiske. Han sagde, først når du accepterer, at det er som det er, kan forandringen ske. Det er fantastisk sagt, fordi det er fuldstændig rigtigt. Vi er nødt til ikke hele tiden at prøve at fjerne os fra det, der gør ondt, eller prøve at glemme det, eller prøve at undertrykke det, eller fortrænge det, men at acceptere, at det er der, og lade det være der. Så alle følelser, du har, må gerne være der. Du skal bare ikke handle ud fra dem. Jeg er simpelthen så vred. Jeg er så vred. Jeg kan virkelig mærke, at jeg er vred. Men jeg handler ikke på det. Jeg må gerne mærke, at jeg er vred, og det er jo en super dejlig følelse. Det er pisse fedt at få lov til at være vred, ikke? Jeg er rasende. Det er så fedt. Hvis bare altså, tag et kosteskaft og tæv din dyne. Prøv at give dig selv lov til at være rigtig vred, mens du virkelig viser noget vrede og sætter noget lyd på, så din krop den hjælper dig. Og lige sådan sorgen, prøv at lade være med at stoppe din sorg eller stoppe dine tårer. Lad være med at altså, jeg ved godt, at der er mange, der sidder derude og måske er bange for at gå i stykker. Jeg vil ikke være ked af det, jeg vil ikke græde, fordi jeg er bange for, at jeg bliver så ked af det, at jeg aldrig kan holde op igen. Så går jeg i stykker, og så kan man ikke samle mig op. Det er ikke rigtigt. Det er bare en historie. Der er ikke nogen følelser, der kan slå dig i stykker. De kan kun slå dig i stykker, hvis du ikke tillader dem. Hvis du bruger al din energi på at bekæmpe dem og komme væk fra dem, så kan dit liv gå i stå, fordi du ligesom du stopper dig selv. Du ved, det er ligesom at forsøge at løbe maraton op ad en mur. Det kan ikke lade sig gøre. Du forsøger at stoppe det, der egentlig er i gang og som er naturligt. Så det er bedre at lade dem, hvad siger man på dansk? På engelsk hedder det run its course, altså løbe løbet, at det ligesom får lov til at være der, og du giver det den plads, det skal have. Og så i øvrigt lade være med at bebrejde dig selv. Men giver dig selv lov til at have de følelser. Hvor kan jeg mærke, at jeg er vred lige nu. Hvor kan jeg mærke, at jeg er vred. Og det er okay.
Jeg kan mærke, det er okay. Jeg kan godt rumme min egen vrede. Jeg kan godt holde ud at være så vred. Og jeg behøver ikke at handle på den. Jeg behøver ikke at gøre noget med den. Jeg kan bare mærke, at jeg er vred, og det er okay. Nogle gange skal jeg selvfølgelig gøre noget, men lige i situationen, hvor jeg mærker vreden, der behøver jeg ikke at handle på den. Fordi vrede kan godt være konstruktivt, men det er, hvis du skal fjerne dig fra noget, som er farligt for dig. Så kan du, for eksempel hvis du er sammen med et menneske, som krænker dig, slår dig, mishandler dig, misbruger dig, så kan din vrede være fantastisk til at tage dig væk fra det menneske. Ikke? Hvad fanden er det for noget? Det vil jeg bare ikke finde mig i, og nu går jeg, og så smækker jeg med døren. Og det er fint nok, så kan du fjerne dig. Men langt de fleste gange, så skal vreden og sorgen bare have lov til at være der. Du skal registrere, at det er der, og du skal anerkende dig selv i det, og du skal mærke, at det er okay. Du må gerne være vred. Du må gerne være ked af det. Du må gerne være irriteret. Du må gerne være frustreret. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Alle følelser skal have lov til at være der. Prøv at lægge mærke til, hvordan du taler til dig selv, når du har følelser. Om du ligesom gør dig selv forkert og siger, åh, jeg skal også stoppe med det her. Det er sådan noget pjat, og det er jo latterligt, og det er jo bare bagateller, eller det er jo ikke noget at blive vred over. Eller. Prøv at lægge mærke til, hvordan du taler til dig selv, om du faktisk anerkender dig selv og tillader dig selv at være den, du er, og have det, som du har det, eller om du kommer til at gøre dig selv forkert. Og så stop det. Lav om på det. Og begynd at mærke, at følelserne er okay.